Hej og velkommen til den her video. Det er den allerførste video på min kanal. Og jeg vil bare fortælle om, hvad vi skal lave, og hvad jeg skal lave, og hvad jeg kommer til at filme og sådan noget. Men først, der kommer jeg til at lave en masse gaming, Minecraft og Tekkit, og måske noget Team Fortress, og jeg skal have Counter-Strike og nogle andre mærkelige spil, som jeg lige falder over på internettet. Og så vil jeg filme nogle vlogs og sådan noget. Måske hvis jeg er et eller andet til lagen måske, eller sådan noget. Så filmer jeg det, og så kommer det nok op på kanalen. Og I kan også skrive en masse spørgsmål. Så laver jeg en Ask Me, eller nogle challenge, og så skal jeg prøve at se, om jeg kan få tid til det. Men ja, og så vil jeg bare lige shout out til bullergaming.dk. Gå ind og tjek kanalen ud, fordi det er mega cool. Og så en af mine venner, som jeg filmer med på bullergaming.dk, han hedder Kasper. I kan gå ind og finde ham. Det er mig! Ja, det er ham, der sidder og filmer faktisk. Han hedder Kasper Gaming. Prøv at gå ind og finde ham. Han har lagt en video op eller sådan noget. En startvideo, ligesom jeg vil lave nu selvfølgelig. Men det var bare det, jeg ville sige. Så vi ses!